G19S er et af Logitechs flagskibe inden for gaming-tastaturer, og vi har været så heldige at prøve det. Nogle af tastaturets mest prominente features er baglyste knapper og programmerbare funktioner med flere forskellige profiler og til sidst, men ikke mindst, et LCD-display. Lad os starte med selve tastaturet. Det er et membrantastatur og derfor ikke mekanisk, hvilket vil få nogle gamere til at rynke lidt på panden. Det betyder reelt, at hver enkelt tast skal trykkes helt ned, før signal bliver registreret og sendt fra tastaturet til PC'en, hvilket kan reducere responstid i spil. Derfor ville det have været fedt at have haft muligheden for at vælge en mekanisk version af tastaturet. Personligt foretrækker jeg ikke det ene frem for det andet, og jeg var glad for G19S's bløde tastoverflader, da de føles rare at trykke på, og så larmer de ikke, når man eksempelvis livestreamer. Derudover vil jeg anbefale at benytte det medfølgende armlæn, som gør tastaturet mere behageligt at bruge. En af tastaturets mest prominente features er dets LCD-skærm, som kan justeres. På skærmen kan du vælge mellem forskellige spilprofiler, se videoer og meget andet, og nogle spil benytter endda skærmen på sjove måder. Tastaturet skal sættes til en separat strømforsyning for at få LCD-skærmen til at fungere, men det betyder også, at der er strøm nok til to USB-udgange, som er placeret direkte på tastaturet, hvilket gør det let at oplade din telefon eller tilslutte en USB-nøgle. Et stort plus ved tastaturet er dets 12 programmerbare G-knapper, som koblet med de tre M-profiler bringer det totale antal af programmerbare knapper op på 36. Logitech må her roses for deres software, for jeg var ret bange for, at det ville være svært at programmere knapperne. Men softwaren kan selv finde alle de installerede spil, og du kan let drag og droppe de moves, du gerne vil udøve fra spillet, direkte over til en knap. Tasterne er baggrundsbelyst, og du kan vælge forskellige farver til de tre profiler, så du hurtigt kan gennemskue, hvilken profil du arbejder med. Afsluttende vil jeg sige, at jeg har været ekstremt glad for tastaturet, og det er mest på grund af dets let tilgængelige software og programmerbare knapper. Skærmen har været en tilføjet bonus, som jeg skal vende mig til at benytte. Det store spørgsmål for dem, der ser med, er måske mere om et membrantastatur passer til den gamer, man er. Derfor er det spændende at se, hvordan Logitechs nye G910 Orion Spark mekaniske tastatur føles i forhold til G19S. Hvilket tastatur har du, og har du gode erfaringer med Logitech eller andre produkter, så må du gerne skrive i kommentarerne, og husk, at hvis du kan lide de videoer, vi laver, så må du gerne kaste denne video et like. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.